engang for længe siden. I et land truet af krig og magtbegær. Måtte kongens unge søn Valdemar... Skal vi i krig? ...forlade sin far og drage afsted til det fjernt beliggende Ravnsborg. Her hersker den strenge biskop og hans munke. Hvem der? Luk nu bare op. Biskoppen venter os. Og alle, selv køkkendrengen Aske, styres med hård hånd. Aske! Hvor fanden bliver du af? På borgen mødes de to drenge. Stikker! En kongesøn og en køkkendreng. Wow! Kan I se ham komme ud? Og de to bliver venner. Og hvis der bliver noget ballade, så får de en på skallen. Det er der forstum. Sammen kastes de ud i et voldsomt eventyr med ædle riddere og drabelige skurke. Hvis du ikke giver min væbner en undskyldning, så er jeg bange for, at du får en på skallen. Hvad for en væbner? En historie om to drenges afsløring af et blodigt komplot. Skyld over kongen! Deres kamp for at advare kongen. Aflever kongens våben nu! Den falder! Og standse den mystiske ridder, der kan følge sit bytte ved at se gennem ørnens øje. En farlig kamp mod de onde magter. Når vi finder min far, så skal du med ham og mig. Vi kan få Ravnsborg. Det er en aftale. En fortælling om to venner i en tid, hvor ingen tør stole på hinanden. Ørnens øje.